Vi vil fortælle jer lidt om Venstre. Derfor ringer vi nu op til Lars Løkke. Hej, du taler med Lars Løkke. Hej, jeg kommer fra Danmarks Radio, og vi har nogle spørgsmål til Venstre nu, hvor der er udskrevet valg. Ja. Hvornår begyndte du din politiske karriere? Jo, altså jeg startede min politiske karriere, da jeg meldte mig ind i Venstres Ungdom, hvor jeg i år 1986 blev valgt som ungdomsformand, og der var jeg så indtil 89. Og det gav dig så blod på tanden til at ville mere inden for politik? Ja, altså senere under Anders Foghs regering var jeg jo både indrigsminister, sundhedsminister og finansminister indtil 2009, hvor jeg overtog statsministerposten fra Anders Fogh. Hvornår blev du formand for Venstre? Jo, altså det gjorde jeg jo faktisk en måned senere, på grund af nogle praktiske årsager. Du skal have tusind tak. Vi har nu Christian Jensen i røret. Hej Christian Jensen. Hvad laver du egentlig i Venstre? Jo, jeg er næstformand og gruppeformand i Folketinget. Okay, kan du så fortælle os lidt om Venstres historie? Ja, det kan jeg i hvert fald. Venstre var organiseret før 1848 og er et af Folketingets ældste partier. Det blev dannet af bønder og liberale i byen, men det blev først rigtig stiftet som parti i 1870, og det er det, vi siger, at det er fra 1870. Ja, og partiet har dermed haft en liberalistisk og konservativ liberalistisk tilgang til politik. Tak for hjælpen, Christian Jensen. I forbindelse med valget er det også oplagt at snakke med Venstres ordfører, Inger Støjberg. Inger Støjberg, kan du fortælle os noget om Venstres mærkesager? Det kan du tro. I fremtiden skal det betale sig at arbejde, og i fremtiden skal vi have flere private arbejdspladser. Vi ønsker lukket grænser for dem, der ikke vil integrere sig i Danmark, og åbne grænser for dem, der vil. Vi skal også sørge for, at vi generelt bliver mere trygge både i hjemmet og på gaden. Derudover ønsker vi et endnu stærkere sundhedsvæsen. Hvor står I som parti lige nu? Lige nu sidder vi i oppositionen med 47 pladser i Folketinget. Tak for hjælpen, og held og lykke med valget. Mange tak. Venstre er centrum højreorienteret, fordi de går ind for lavere skat, men de går ikke ind for minimalskat. De er også med på at hjælpe de svage i samfundet. Værdipolitisk ligger de tæt på midten, men er lidt ude mod højre. Det gør de blandt andet på grund af deres indvandrerpolitik. Der skal være plads til dem, der vil, og lukkes for dem, der ikke vil. Meningsmålinger viser, at Venstre har en stor del af stemmerne, nemlig hele 25%, hvor Socialdemokraterne sidder i regeringen, kun har 22,1%. Fordelingen mellem rød og blå blok ser sådan her ud. Partiets vælgerprofil vil vi også lige fortælle lidt om. Det er primært arbejdere, højere og lavere funktionærerne med en årlig indkomst på 200.000 til 400.000 kroner brutto, der stemmer på Venstre. Aldersfordelingen rammer meget bredt. Den er nemlig fra 25 til 59 år.